sidste episode sejlede vi fra Palermo til Capo d'Orlando. Der lå vi et par uger og talte om, at det måske var tid til at begynde at sejle hjem af. Men da vi nåede ud til de lipariske øer, ændrede vi mening og besluttede at sejle til Grækenland på efterårstogtet. I starten af juli satte vi Heron på land i Capo d'Orlando og kørte med toget til Naxos, hvor vi mødtes med Daniel, Emily og Luva. Vi fik set en del af området, og efter en uge tog vi toget ned til Syracuse. Vi boede i den gamle by et par dage og fløj så hjem til Danmark fra Catania. Vi var hjemme i Danmark i næsten 1,5 måned og var med til Daniel og Emilys bryllup. Og var rigtig meget sammen med vores børn, svigerdøtre og børnebørn. Ja, det er godt. Men den er svær, den her, Gustav. Det er den svær, den her. Hvem er så? Gennem nogle venner var vi kommet i kontakt med Jørgen, der søgte plads som gast til sejlads i Middelhavet. Vi besøgte ham og Marianne og aftalte, at de skulle sejle med som gaster på turen fra Sicilien til Corfu. Starten af september tog vi så tilbage til Sicilien. Og vi er nu på vej ud til lufthavnen. Nogle ord, du vil sige til os, Pia? Not really. Not really. Bon voyage. Bon voyage. Vi ankom til Catania sent om aftenen og var nødt til at køre i bil op til Capo d'Orlando. Vi er nået frem til vores hotel her, og man må sige, at det har virkelig været et svært møgvejr her. Så er det blevet morgen, og det er et pragtfuld morgen. Og vi skal ned og spise noget morgenmad, og så skal vi ud til båden og hente det. Der er 325 sømil fra Capo d'Orlando på Sicilien til Guglia på Corfu i Grækenland. Det kan man sejle på 2 til 3 døgn. Man kan også sejle langs kysten, men der er langt mellem havnene på Italiens fod, så dagsturene er lange, når man som også godt vil i havn hver aften. Heron havde stået på land på værftet i Capo d'Orlando i 2 måneder. Det er et af de mest tjekkede værfter, vi stødte på indtil nu. Pladsen var pinlig ren, alt var spritnyt, og Marco, bossens søn, talte rigtig godt engelsk og havde svaret lynhurtigt på alle vores henvendelser. Da vi var kommet i vandet, var der et problem med motoren. Efter et par timer fik vi det ordnet. Sejlede over til en ledig plads og gjorde klar til afgang næste morgen. Den første dag satte vi kursen mod Reggio di Calabria på det italienske fastland. Det er en tur på 54 sømil. Så er det farvel til Capo d'Orlando. Der har vi ligget hvor lang tid, Pia? 2 måneder. Og vi kom ned i går, havde lidt startproblemer, men havde Jørgen Mirakelbæger 911 til at lave det. 911. 911. Og vi har også Marianne ombord, så velkommen til jer. Jo, tak. Her møder Sicilien, det italienske fastland. Og nu er det lidt over et år siden, at vi forlod det italienske fastland, sejlede over til Elba. Så sejlede vi ned langs østkysten på Korsika og sejlede op til det nordlige Sardinien, ned til det nordlige Sardinien, hvor vi overvintrede i Porto Rotondo. Og så sejlede vi videre ned langs Sardinien, stak over til Sicilien og er nu ved det italienske fastland igen ved Messinastrædet. Så er vi på vej gennem Messinastrædet. Og her er tæt trafik. Fuldstændig som vi kender det op ved Kronborg. Selvom jeg må nok indrømme, at jeg synes, at Kronborg er mere hektisk. Der er ikke mange faciliteter i havnen i Reggio di Calabria. Ja, faktisk, så er der ikke nogen. Så badet foregik fra en slange, der lå på molen. Da det blev mørkt, kom manden på molen tilbage og sagde, at vi havde en aftale. Modstræbende satte vi os ind i hans bil. Hvor er vi på vej hen, Karl? Vi skulle ud og købe vin og ost. Og vi ved ikke engang, om vi har penge.
No más. Så kom vi ind i en baggård her, og hjem til en eller anden, der har vine og oste. Jeg ved ikke helt, hvor vi er henne. Ser du live? Jeg filmer. Godt. Filmer lige her, ikke? Det er så den her ost, vi skal prøve at smage herinde i baggården. This mia produzione. No No shop. production? Sì, madame Anna. No shop al supermarket. Et besøgerlig historie. Vi er blevet opsøgt af en mand nede på havnen, som mente, at vi havde en aftale. Vi mente ikke rigtig, at vi havde, men så flinke mennesker vi er, så satte vi os ind, fulgte vi bare med ham, og nu er vi havnet et eller andet sted, hvor vi har købt en ost og noget vin, og nu håber vi på, at vi bliver bragt så nogenlunde sikkert tilbage igen. Meget besynderligt. Men bekymringerne viste sig at være helt unødvendige. Manden gjorde et stort nummer ud af at fortælle, at han var nævnt i Rod Heichels pilotbog. Rod Heichel, ja. Rod Heichel. Ja, Rod Heichel, ja. Rod Heichel. Ja. Eccellente Ja, I know. Og vi blev fragtet sikkert tilbage. Nå ja, sådan nogenlunde da. En ost og en helt speciel flaske hvidvin rigere forlod vi næste morgen havnen i Reggio di Calabria. Vi har sejlet lidt over 10 timer, fra vi forlod Reggio di Calabria, og er nu ved at anduve Roccella Ionica, som ser ud til at være en ganske flot by. Vi har ikke haft meget vind, men for en lille times tid siden, så kom den pludselig som sluppet ud af en pose. Blæste en 10 meter i stødene. Nu ser det ud som om, den er en lille smule aftagende, så nu er vi sådan lidt spændt på, om vi får en spændende havnemanøvre eller hvad. Vi nåede hen til havnen, løjede vinden næsten helt af, og havnemanøvren blev helt ukompliceret. Nu er vi så på Roccella, hvor vi har hørt, at man kan få pizza i metermål. Jeg ved ikke, hvor mange meter pizza har vi fået her? Halvanden, tror jeg. Halvanden meter. Grazie. Grazie. Det ser jo godt ud. Det ser altså ud som, om vi kun har fået 2, jeg skal være helt ærlig. 2 meter. Nej. Nej, fordi der er... Vi har forladt Roccella Ionica og bevæger os længere op mod den italienske kyst, mod en lille by, der hedder La Castella. Der skal vi over en bugt, hvor vejrudsigten siger, at det kommer til at blæse temmelig meget, omkring 12 meter i stødene. Men vi har overvejet nøje og stikker tværs over, nu vi ser, om vejrudsigten kommer til at holde. Det er tid før ankomst fik vi besøg. Der er 3-4 stykker her, og der fremme er der 3. Ej, det er sygt. Havnen i La Castella er ikke særlig stor, og heller ikke særlig dyb. Der var ikke mange ledige pladser, men det lykkedes os at finde en af de sidste i det inderste bassin. Nu er vi kommet til
Le Castella, som er en rigtig positiv overraskelse. Kanon hyggelig by. Det er fyret, der markerer pynten ud på byen Crotone. Og vi har nu vores 4. sejldag, siden vi forlod Capodolando for 4 dage siden. I dag har vi ikke sejlet så langt. Vi har sejlet fra en lille by, der hedder Le Castello, her til Crotone, som er en vældig gammel by. Det var blandt andet her Pythagoras boede. Her ser vi en af boreplatformene ude for Crotone, hvor man henter naturgas op. Vejrudsigten siger, at der skulle blive løg vind både tirsdag og onsdag. Så vores plan er foreløbig, at vi vil stikke fra Crotone over til Corfu i Grækenland i morgen omkring middag. Men time will show. Det er så vores sidste nat i Italien. I morgen der starter vi videre til Grækenland. Men jeg synes altså, det er en rigtig hyggelig by det her. Det må jeg sige. Og se her. Her ser vi et billede af Magna Graecia, hvor vi har Syracuse, hvor vi har Taormina og Naxos, Messina, Reggio, hvor vi har været. Karthago der, ja. Og så har vi helt det op med Saglina, som vil være Nice eller et eller andet. Det er altså lidt sjovt det her. Dine freskoer her med... Det må være fra de olympiske lege, det der. Her har vi en tabel over, hvem der har løbet. Og det var et eller andet, de har løbet, det er ikke så vidt at se. Det kan vel næppe have været maraton, men det er foregået i år 672 AC. Men det kan ikke. Så kører vi. Efter 5 sejldage fra Capodolando. Er det 5 sejldage, Pia, eller er det 4? Det er 5. Det er 5. sejldag, så det er kun 5. sejldag, vi er på. Og der er vi så på vej nu over til endemålet, som er Corfu. Og der er lovet løgvind hele vejen. Og de seneste vejrudsigter har faktisk nedjusteret styrken lidt. Vi skal sejle 149,5 mil. Og den herre, der sidder her, Jørgen, han siger, at han skal tage vagten hele natten. Og så har vi Marianne, hun skal have morgenvagten fra klokken 3 til 6. Og Pia, du skal have vagten klokken 9 til 12. og jeg skal have den fra 12 til 3. Og så er det øvrige When I get old, losing my hair. Pias fødselsdag i dag. 64 år. Tillykke, Pia! Ja! Nå, på den måde. Ja, her. Jeg troede, det var alt det tøj, vi har lagt op i. Nu er kommet ud, og det ser ud som om, at der er lidt mere vind end... Nej, der er faktisk vind som forudsagt. De næste par timer bliver det lidt bumpy. Så skulle det gerne om 2 timer løg af. Vinden er løjet og rummet en lille smule, så derfor har vi sat forsejl. Ganske spidsvink, som hopper ned i fart fra 6,5 til 4,5. 6,2 til 4. Vi er 6 timer undervejs. Klokken den er 18. Om halvanden times tid, så går solen ned. Vi har fået løjende vind lige imod os, fuldstændig som vejrudsigten har lovet det. Og resten af turen skulle være med løj vind. Så vi går fortrøstningsfuldt videre mod Corfu. Og hvad tror du om vejret i nat? Altså, der er nogen, vi har måske nogle forskellige fraktioner her på båden. Den ene del
gået ind for, at der bliver lyn og torden og alt sådan noget. Men kun et lyn per kvadratkilometer. Men kun et lyn per kvadratkilometer. Ja, ja. Vi kender de der statistikker. Så er de Okay. bare samlet på den samme alle sammen. Okay. Så vi får se, hvem der løber af med den historie. That's right. Da vi fik hælen tværs, lykkedes det at få mobildækning fra masten i byen Santa Leuca, der lå 30 sømil til bagbord. Vi nåede lige at downloade en opdateret vejrmelding, før dækningen forsvandt. Det så ikke for godt ud. Nu lød varslet på kraftig torden. Snart tordnede og bragede det alle steder omkring os. Bare ikke i cirklen med vores position som centrum. Det var næsten som om en eller anden holdt en beskyttende hånd over os. Tordenvejret fortsatte et par timer, og da det blev lyst, holdt det efterhånden op, mens Grækenland lukkede frem. Så blev det solopgang, og vi er nået til Grækenland. Vi kan se Korfu herovre. Og her til bagbord kan vi se Otinoia. Det er den ø, hvor Odysseus blev holdt fanget i 7 år. Og Jørgen og Marianne har haft en lange nattøren her til morgen. Det der var så... Så ryger det italienske flag ned. Og det ser godt brugt ud. Ja, det er købt i den her serie for nogle måneder siden. Ja. Så nu skal du synge, Jørgen. Skal der synge, Jørgen? Jo, kom nu bare, du kan jo godt. Da, et eller andet i den stil. Det er formiddag, og herude til styrbord har vi Korfu, som er en del af Grækenland. Og lige herinde, der har vi Albanien. Det føles altså temmelig besynderligt at være sejlet i sin båd til Albanien. Så er vi på vej i havn og kommet til Korfu. Vi har sejlet her hele natten. Det er lidt overskyet, det småregner nu. Og vi har musik til. 60, 63, 82, 83, 85 και 86. Dual ship, της Olympia Radio. Weather forecast for ship. Vi anduede Guvia Marina lidt over middag og blev anvist en fin plads af havnekontoret. thank you